Anders, med et resultat på 4-1, 3-0 i kampe, så må man sige, at I har trykket på speederen nu. Hvordan ser du fremad? Jo, vi mangler stadigvæk den sidste kamp, og det bliver jo ganske sagt den vigtigste, men vi holder benene på jorden. Det har været de to sidste her, været tætte kampe, at kunne gå begge veje, så vi er godt klar over, at der er lang vej nu, men det er klart, at vi er yderst tilfredse med at føre 3-0 her. Hvordan oplever du kampen i aften? Jeg tænker specielt her på sidste tredje periode. Jo, men den bliver selvfølgelig intens. Det er klart, når det er slutspil hockey, og det, der kun er et måls føring og sådan noget. Så det er klart, det påvirker os alle og stemningen på lægterne og sådan noget. Så det er sådan set det, der jeg siger om det, synes jeg. Hvis der er noget, som I skal arbejde på inden tirsdag, hvor ligger det henne så? Jo, men jeg synes, vi skal have lidt mere styr på vores spil fremad, og vi taber lidt for mange pukke i dag, og de kan køre lidt kontra på os, og spille lidt mere simpelt, og så få flere pukke på mål. Jeg synes, det er begrænset, hvad vi har af sådan en rigtig stor chance, og det skaber man ved at smide pukken på mål, så det skal vi i gang med igen. Lidt utraditionelt. Vil du prøve med en analyse af Frederik Savnernes spil? Jamen, altså, jeg synes egentlig, de spiller meget ligesom os, kontrolleret og ud fra en god defensiv, og så jeg synes faktisk, der er rigtig mange ligheder mellem os. Vi har haft marginalerne på vores side og formået at putte den ind, så det ser vi gerne fortsætte, men der er lang vej nu.